Jeg hedder Sara. Jeg er 22 år og går på pædagogstudiet her i Hillerød. Jeg startede i august måned, og det jeg sådan går og tumler lidt med, det er personlighedsforstyrrelse. Og det betyder, at jeg blandt andet er meget ængstelig og meget tit bange for, hvad jeg sådan, om jeg gør tingene godt nok, og ja, og jeg også har meget høje krav og forventninger til mig selv. Ja. Jeg har valgt pædagogstudiet, fordi jeg gerne vil arbejde med mennesker. Jeg vil gerne lave omsorg eller give omsorg og hjælp og støtte. Og så det fede ved det er, at ved pædagogstudiet er der super mange muligheder inden for alle mulige forskellige områder. Det er overhovedet ikke noget, jeg har vidst hele mit liv, at jeg gerne ville, men det fandt jeg ud af her for lige før jeg startede faktisk. Min motivation jeg har været rigtig, rigtig ambivalent, fordi at på den ene side, så er det noget, jeg rigtig gerne ville, men på den anden side, så har jeg også følt det meget, meget skræmmende. Jeg har været nødt til at ligesom tage en ting ad gangen, og jeg har også givet mig selv lov til, at hvis det blev for meget, og jeg var nødt til at droppe ud, at det også var okay. Så jeg har gået ind med den indstilling, at jeg var nødt til at give mig selv lov til det. Og det, der gjorde, at jeg ligesom valgte at gøre det alligevel, søge ind på studiet, det var jo, at jeg ligesom tænkte, jeg er nødt til at gøre det, fordi jeg er nødt til at prøve det, fordi ellers så kommer jeg ikke rigtig nogen vej ind. Og så er jeg også rigtig glad for, at jeg har gjort det. Ja, det har været rigtig, rigtig hårdt at være studerende. Jeg har været nødt til at give mig selv lov til at få rigtig, rigtig meget hvile, når jeg kom hjem. Jeg har sovet flere timer ofte efter studiet. Men jeg har fået hjælp fra jeg har fået lidt støtte fra min SPS-støtte, som har mindet mig meget om ikke at jeg behøver at være så perfekt hele tiden, og at jeg godt må sjuske lidt, og det her med at sige pyt til ting. Det har også betydet, at jeg overhovedet ikke har fået læst alt det, jeg skulle i løbet af året, men det har gået godt nok alligevel. Noget andet er også, at jeg faktisk det at være studerende, det har givet mig en anden identitet, altså en identitet i at være studerende, og det har faktisk været rigtig fedt. Jeg har været rigtig glad for det, og det er jeg faktisk også lidt stolt af. Mit råd til dig, der vil søge ind på en uddannelse, det er, at du skal tage en dag ad gangen. Du skal også give dig selv lov til ikke at nå det hele. Ofte så kommer man til at tro, at man skal kunne det hele fra starten af, men i virkeligheden så er det noget, du skal lære hen ad vejen, og det er også okay.